Altså hvert år er der verdensmesterskab for cykelløb. Og i 2005 var det i New York. Det var nok det største verdensmesterskab, der var. Det var den første store placering. Der blev jeg nummer 5 ud af de her 800 mennesker, som stillede op. Det, selve kulturen, man føler, ligesom, den stammer fra New York. Altså, det er der de rigtige cykelbud, ja, ikke? Og så kommer man til New York, og så er man bare bedre end alle dem. Det var en fed oplevelse også, fordi på det tidspunkt synes jeg jo ikke, altså nu har jeg fundet ud af, at jeg er lidt bedre til at køre på cykel end de fleste, men på det tidspunkt var jeg jo bare cykelbud på Danmark. Det er jo stadigvæk, men nu har jeg bare fundet ud af, at jeg cykler lidt stærkere end de fleste. Jeg hedder Jumper, og når jeg ikke er cykelbud, så hedder jeg Jimmie på Gisen. Jeg er 29 år, og de sidste 7 år har jeg været cykelbud i København. Men altså, mit mål med det hele er bare at cykle, så man ikke er i vejen for andre. Altså, så gør det ikke noget, man måske lige bøjer færdselsloven en lille smule. Hvis jeg ikke generer andre mennesker, så synes jeg det. Så synes jeg selv, det er i orden. Så når folk først begynder at dytte af en, så er det fordi, man er i vejen. Ellers er de meget, meget MC. Det kan jeg selvfølgelig godt. Grunden til, at jeg kører stærkt, det er, fordi det er meget sjovere at køre på cykel, hvis man kører stærkt. Der er ikke meget ved at lige trille rundt, altså det er meget sjovt, hvis man lige giver den lidt gas og får pulsen lidt op og får flyttet nogle ture. Altså, du tjener flere penge, og det er bare sjovere at være på gaden. Altså, det er bare sjovt at få pulsen op, altså man og ligesom presse sin grænse lidt. Det vigtigste, man kan gøre, når man kører det, er simpelthen bare at kende sin egen begrænsning. Man har altid worst case scenario ind i hovedet. Altså, hvad er det værste, der kan ske nu her? Og nogle gange så kommer man tæt på det, og så er det lige, at det giver et lille sug ind, fordi man tænker, okay, altså det her, det var ved at være tæt på. Altså lastbiler, det er virkelig, dem skal man have respekt for. Det er jo dem, der slår folk ihjel. Over i det grå derovre. Det er altså super fed genvej, hvis man kommer overfra. Da den sammen, så kan man bare lige smutte igennem porten. Jeg kan godt blive lidt træt af at køre på de samme vej, når man kører på dem i 7 år, så det er lidt sjovt, hvis man lige finder en ny smutvej. Det er første gang, jeg opdagede en smutvej, var virkelig optur. Det giver bare byen en helt ny dimension, altså, så man lige pludselig ser, at man skulle køre hele vejen, når man tænker, at man lige smutte igennem. Altså, hvis der er nogen, der skal have noget fra A til B, så går det nok ikke meget hurtigere end mig, hvis det, altså, det skal være. Jeg har kørt fra vognmarked, der var nogen, der stod, vi skal ned i Højesteret inden klokken 3, kigger på min ur. Der er 2 minutter igen. God tid. Og så var jeg ned i Højesteret med 30 sekunder i overskud. Så. Ja. Jeg er lige på vej i byretten. Jeg har fået en bøde for at køre udenom pælleanlæg. Og jeg blev stoppet for at køre over for rødt, startede lige med at sige. Så jeg skal bare lige ind og sige, det er hårdt. Ja. Jeg tror lige, at jeg skal ind og finde ud af, hvilken retssag, jeg skal være i. Altså, når man er cykelbud, så kan man godt risikere at få en bøde en gang imellem. Og normalt, hvis man har fortjent det, så synes jeg bare, at man skal betale den. Men lige den her gang synes jeg ikke, jeg har fortjent den. Så jeg blev stoppet for at køre over for rødt, sagde betjenten og civilvogn. Så forklarede jeg dem, at jeg bare havde lavet et venstresving. Så gik de lige over og snakkede lidt sammen med de to betjenter. Jamen, vi skriver dig for at køre udenom til helanlæg. Du kan lige så godt vedkende dig, ellers så står han og kigger på min cykel. Ellers så kan vi bare skrive dig for et eller andet manglende refleks eller sådan noget. Men rent faktisk, så må man jo godt køre lige over og så til venstre, også selvom der er rødt. Så nu må vi lige ind og se, hvad de siger til det inde i byretten. Men det tager som regel ikke så lang tid, jeg har været inde på gang før. Nej, men altså, jeg er godt klar over, at der er mange, der ikke der har sådan en vis der ikke rigtig bryder sig om cykelbud, som synes, at vi er for aggressive. Det er tit og ofte de nye cykelbud, som ikke rigtig kender grænsen, og som lige skal finde ud af, hvad man kan tillade sig. Man bliver ligesom nødt til at passe sig selv ind i trafikken. Man bliver ligesom nødt til at blive en del af det hele. Altså, man kan ikke bare være til gene for andre mennesker. Der sker så det, at de frafalder sagen, og der ikke sker mere. Så det var 500 kroner, der lige blev sparet der. Men det var bare en misforståelse, der lige er blevet opklaret, og så lidt på det. Det fede ved det at være cykelbud, det vanedannende ved det at være cykelbud, det er det, man er, altså, det er det, man får sådan en lille rush, og når man har en fed dag, så
gør det op for 10 dårlige dage. Altså hvis turene bare ligger der, og alting bare spiller, og din cykel er fed, og du er ovenpå, og du har masser af energi, så kan man have en super fed dag, selvom at alle andre har en lortedag, fordi det regner. Og sådan nogle dage er der indimellem, og det er det, der gør det hele værd.